Thank you.
Med disse dejlige toner vil jeg gerne byde enhver hjertelig velkommen til julekoncerten her i Silkeborg Adventistkirke. En særlig velkomst skal lyde til jer, der besøger menigheden i dag her, som er kommet til julekoncert, og også til Vejlefjordkoret, som er kommet. Vi har glædet os rigtig meget til, at I skulle komme, så rigtig dejligt, at I er i dag. Koret det ledes af Karin Abrahamsen, også en særlig velkomst til dig. Der er lige nogle få oplysninger til at begynde med. Forresten, så skal jeg jo lige have tjekket mobilen. Er der nu kommet på lydløs? Ja, det er den. Hvem I er? Prøv lige at tjekke det. Og så tænker jeg, at det der med glæde, det er jo mange gange nemt at udtrykke. Men hvis vi holder lidt igen med glæden, når vi skal klappe, så gemmer vi det til sidst, hvor vi fyrer den af. Så hvis vi ligesom venter med taknemmeligheden, så tager vi det der. Og efter koncerten her, så er der også en servering med lidt æbleskiver og lidt julehygge. Men inden da, så skal vi jo nyde sang og musik. Vi skal også selv få lov til at deltage. Jeg håber, I har fået et program. Der ligger i hvert fald programmer hernede, hvor I kan se og følge med i, hvad der skal ske. Og på bagsiden, der er sangene også til fælles sang. Så lad os give dem en hånd til at starte med og byde dem velkommen.
Love.
lejlighed til at synge sammen med en lille del af koret. Et barn er... Nej, det er ikke et barn, der fik det. Det kimer nu til julefest, som vi skal synge. Hvis man har brug for at stå op, så er man meget velkommen til at gøre det. Yeah.
Jesus i en krybbelov, og I kender ordene rigtig godt. Og jeg håber, at I hvert fald en del af jer kender den melodi, fordi det er en ny melodi, som vi har sunget i flere år på Vejlefjord, så jeg ved i hvert fald, at de gamle elever, de kender den her rigtig godt. Så syng godt med på den. Thank you.
Vi skal synge endnu en fælles sang. Den, der hedder, hvad er det, der gør jul til noget særligt? Som jeg håber, I kender lidt bedre end det. Danmarks nye julesang, den kan fra folk sige. Nu har vi lige sunget en sang om julen, om lidt om, hvad den egentlig går ud på, og om den er så meget mere. Så for at vi husker, hvad det er, den drejer sig om, så læser jeg juleevangeliet. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive, hver
til Sikken. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Bethlehem, fordi han var Davids hus og slægt. For at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Hun fødte sin søn, den første fødte, svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til den i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet, som I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker med Guds velbehag. Da englene havde forladt dem og var vendt tilbage til himlen, sagde hyrderne til hinanden, lad os gå ind til Bethlehem og se det, som er sket, og som Herren har forkyndt os. De skyndte sig derhen, fandt Maria og Josef sammen med barnet, som lå i krybben. Da de havde set det, fortalte de, hvad der var blevet sagt til dem om dette barn. Og alle, der hørte det, undrede sig over, hvad hyrderne fortalte dem. Men Maria gemte alle disse ord i sit hjerte og grunede over dem. Så vendte hyrderne tilbage, priste og lovede Gud for alt, hvad de havde hørt og set, sådan som det var blevet sagt til dem.
Jeg ved ikke, hvem der vælger de sange, hvor der bare er 27 sider, man skal have sat op. Det er fuldstændig urimeligt over for pianisten. Stjerner lys den stille vinternat, om et bål en flok hirder varme sig. Der var rundt og det hyrde englens ord til dem, at Guds søn var født i Bethlehem. Blandt andet. Vi vil også optage en kollekt, og den går til koret, og den går til noget særligt, fordi det er sådan, at her til foråret, der skal de på tur. Der skal de på tur til Norge, til en nordisk korfestival. Så der har de brug for at få en håndsrækning til den tur. Og det vil foregå på den måde, at man kan give, hvis man har lyst, det er jo ganske frivilligt, men man kan give på MobilePay. Og jeg har fundet nummeret her til Vejlefjordskolens MobilePay, så det er vigtigt, at I skriver, hvad det går til, og det går selvfølgelig til koret. Og nummeret, det er 40523, så hvis I skriver 40523, og så husker at skrive koret i bemærkningen der, så går jeres gave direkte til det dejlige kor, som vi har lyttet til her. Og mens I skriver og
Det gør ikke noget, der kommer et ekstra nul på, tror jeg. Vel, Karin? Nej. Ja. Men mens I... hvad siger du? Bare et par nuller oven i købet. Ja. Så, men det plejer også at være sådan, at som fast tradition igennem de år, I er kommet her, at I har fået en rose med på turen. Og nogle af jer har jo set, I har været her. Så I står måske med en forventning om at få den her julerose. Fordi at den fortjener I jo faktisk. Men det er sådan, i år, der har vi gjort det i samråd med Karin, at vi har sparet på roserne. På den måde, at vi vil give en gave til koret, til jer, i form af penge. Og det vil så blive overført efterfølgende, så I bliver snydt for rosen, men I får en gave til gengæld. Så jeg håber, at det er ok for jer. Men jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kom her og var med og fik også i julestemning, fik støvet nogle af julesangene af, fordi det er jo ikke så tit, vi har mulighed for at synge dem. Og mens jeg har siddet og lyttet til jer, så bliver jeg jo også fristet, og nu siger jeg jo det, fordi det er jo en åben invitation, men det kunne jo være dejligt, hvis I har lyst til at komme herop og måske holde en julegudstjeneste eller et eller andet. Jeg ved, I har et stramt program, eller det kunne også være på et andet tidspunkt af året, hvor I måske har lyst til at komme op og deltage i en gudstjeneste, så kunne vi finde ud af noget spisning bagefter og hygge os lidt sammen. Det kunne være rigtig hyggeligt, men tal sammen om det og prøv at skubbe lidt til Karin, så bussen der kan komme herop omkring. Men jeg vil gerne sige tusind tak til alle, der kom her, og tak for gaven, som I har givet til koret. Og husk, at der er en forfriskning her bagefter med æbleskiver, og der er også en særlig forfriskning til koret, som er ved at være sultne, tænker jeg. Der er nogle sandwicher til jer derude, og husk at bruge håndsprit, det står herude rundt omkring, så brug lige det også. Så tusind tak, og lad os lige give dem en hånd igen. Jeg vil sige tusind tak for den varme velkomst og den varme klapsalve her. Og så vil jeg sige, at det er jo 2 år, vi ikke har kunnet tage på kortur. Så der er nogle af dem, der sidder her i publikum, der er blevet snydt, fordi de har været i Vejlefjordkoret de sidste 2 år. Men I er velkomne til at komme med os til Norge, hvor vi skal mødes med søsterskolerne fra Norge, Sverige og Finland. Så det glæder vi os til. Jeg vil sige rigtig stor tak til koret. Vi har haft lidt udfordringer i år, og jeg synes, at I har gjort det mega godt alligevel. Tak skal I have. Og også tak til Matheus og Valentin, der har været pianister i år. Og tak til vores stryger. Tak til teknikken. Og tak til jer. Hvis I ikke er kommet i julestemning, så vil I komme det nu. For nu skal vi synge Dejlig er jorden. Og jeg kommer altid i julestemning, når vi kommer til det andet vers. Og jeg håber, at I vil få den samme følelse. I er meget velkomne til at stå op. Det kan godt være, man trænger til det nu.